kikkertoperation af ankelled. Når du skal møde til operation på Bornholms Hospital, skal du møde ved dagkirurgisk afsnit A0 på hospitalet. Du vil her blive modtaget af en sygeplejerske, som følger dig igennem dagen, når du kommer og når du igen bliver udskrevet. Hun vil sikre sig, at du er klar til operationen ved at undersøge dit blodtryk, temperatur, iltoptagelse med videre. Hun vil også sikre sig, at du er fasen, når du møder. Det vil sige, at du mindst 6 timer før du møder på hospitalet ikke har spist fast føde, drukket juice eller mælkeprodukter, spist halsbestiller med videre. Samt at du ikke 2 timer før mødetid har indtaget nogen former for væske. Når det er tid til operationen, bliver du kørt til operationsafdelingen på hospitalet, hvor anæstesipersonale vil lægge et venflon på dig, som et lille plastikrør, hvorigennem vi kan give dig medicin. Lægen vil også komme og hilse på, samt sikre sig enige om, hvilken ankel, som du skal opereres i. Han vil lave et mærke på anklen, så der ikke er tvivl om, hvor du har problemer. Når alt er klar, vil du blive lagt til at sove. Du vil kunne mærke en svine fornemmelse i armen, lige før du falder i søvn. Selve indgrebet foregår igennem 2 små huller i anklen. Her gennemfører vi vores instrumenter ind. Under operationen vil leddet blive skyllet igennem med saltvand, som renser og sørger for, at man kan se under operationen. Samtidig indføres en såkaldt lille støvsuger, som kan suge løs brusk og arvæv væk. Når leddet er undersøgt og eventuelt overskydende væv er fjernet, vil lægen lægge en lokalbedøvelse i foden. Det tager smerterne de første timer. Men du skal selv påbegynde supplerende smertebehandling kort tid efter. Når operationen er færdig, vil du først komme på opvågningsafsnittet. Her vil vi sikre os, at du har det rigtig godt efter operationen. Så Lars, så kom du tilbage. Bagefter vil du komme tilbage til den stue, hvor du startede, på A0, hvor du vil få lidt at spise og drikke. Her vil lægen også komme og fortælle dig, hvad han har set og hvad han har lavet ved din ankel. Kun et par timer senere vil du blive udskrevet fra afdelingen. Du må ikke selv køre bil hjem, da du har været i bedøvelse. Derfor skal du bede pårørende om at hente dig. Det er også vigtigt, at du ikke er alene de første 24 timer efter operationen. Komplikationer. Det er yderst sjældent, at patienter mærker komplikationer efter indgrebet. Men det kan forekomme. For at du skal hele hurtigt igen, er det vigtigt, at du ikke ryger. Så det, der sker, det er, at jeg kommer ned med nogle krykker og nogle plaster, og du forstår, at alle smertestillende var lagt ind på serveren. Det betyder, det er desværre ikke alle, som umiddelbart efter operationen føler, at den har hjulpet. Det kan vare op til 3-6 måneder, før den fulde virkning efter operationen mærkes. Så man må være tålmodig. Men efter indgrebet kan lægen forklare dig om, hvordan prognosen ser ud for netop dig. Alt efter, hvad du har fået lavet, kan du enten have en forbinding på, eller få anlagt en støvle, som skal beskytte ankelledet. Derfor er det meget vigtigt, at du medtager meget løse bukser, som kan komme ud over en stor støvle. Det er også rigtig godt at medtage løse sko, da de kan være svære at få på. Du skal tage den med ro de første 3 dage, hvor du skal undlade at støtte på anklen. Normalt kan du herefter tage støttebenet af, og langsomt begynde at bevæge træne anklen. Du vil automatisk blive indkaldt til ambulant kontrol efter 3 måneder. Det er vigtigt, at du bliver smertedækket f.eks. med Ipren 400 mg. Alternativt kan du også benytte Panodil. Efter 12 dage skal du have fjernet stingene hos din egen læge. Tak fordi du så med.